Det første, man skal sikre sig, når man kommer til et sving, er, at man har den rette hastighed i forhold til det sving, man rammer. Det kommer an på faktorer som greb i underlaget, svingets størrelse, hvor langt man skal rundt og hældningen. Det er noget, man skal vurdere, inden man rammer selve svinget. Lige før man rammer svinget, skal man sørge for at lægge sig i den bane, man vil ramme. Derfor vil man gerne før svinget lægge sig bredt ud og derved skære svinget, så man opnår en høj udgangshastighed. Det er et sving vigtigt at kigge rundt og dreje overkroppen i svingretningen, så rotationen og den udvalgte bane i svinget opnås bedst muligt. Når man påbegynder et sving, skal man sørge for at være ude af sadlen, da man skal manøvrere cyklen rundt og flytte tyngdepunktet. Man skal samtidig sørge for at have sine pedaler i lodret position med den yderste pedal nede. Herefter er der 2 svingmetoder. Svingmetode nummer 1. Her vil man gerne have vægten til at ligge på kanten af dækket. Det er det opnået, man ved at lægge cyklen på kant. Man holder sig selv så oprejst som muligt, mens man læner cyklen ind i svinget. Når man gør dette, kan man holde al sin vægt på den yderste pedal, hvilket sørger for, at al ens vægt ender på siden af dækket, som er det, der er beregnet til at klare en sideværts udskridning. Sving nummer 2. Her vil man gerne læne sig selv ind i svinget, men holde cyklen oprejst og føre cyklen rundt i svinget. Ens bane i svinget skal gerne holdes så plan som muligt, bred, gerne ind i midten og ind bredt igen. Dette sikrer, at man får maksimal udgangshastighed i svinget. Off-camper sving er sving, som hælder ud af. Off-camper handler om at få tryk på yderste pedal og yderste side af styret. Tyngdepunktet skal ligeledes flyttes, så kropsvægten kommer ud på yderste side. Det handler om at få cyklen vinkelret ind på bakken, så der opnår maksimalt greb. Indgangshastigheden skal som i alle sving tilpasses. Fokus kan være på at svinge og få maksimal fart ud af svinget. Hvis der skal bremse, skal kun bagbremsen anvendes. Off-camper handler ligeledes om at vælge en linje og holde den, der skal kigges ud af svinget. Når man kommer ind i en berm, skal man først og fremmest have kontrol over farten i forhold til størrelsen og hældningen af den berm, man rammer. Dernæst er det vigtigt, at man holder tyngdepunktet foran på cyklen og i attack position, så man kan skubbe cyklen ind i bermen. Mens man skubber, skal man begynde at læne sig ind i svinget og kigge rundt mod slutningen. Dette gør, at du kan lægge mere kraften i cyklen og pedalerne, frem for at den prøver at kaste ud af svinget. Derved kan man holde en højere hastighed. Når man har skubbet, vil man naturligt ligge ned med tyngdepunktet cirka midt på cyklen, som er der, hvor man vil have det i hovedparten af svinget. I midten af svinget vil man altså ligge med tyngdepunktet cirka midt på cyklen. Hen mod slutningen af svinget laver man en tyngdepunktforskydning bagud, hvilket medfører, at man kan udnytte centrifugalkraften i svinget til at få cyklen ind under sig igen og være klar til det næste stykke, hvor sporet igen er fladt.
Pedalføringen i en berm kommer meget an på størrelsen og hældningen af den berm, man rammer. Hvis man tager en stor berm, som den, der er ikke klippet, er det ikke nødvendigt at have den yderste pedal nede, da man læner sig selv ind i svinget og hurtigt kan komme ud af balance, hvis man dropper pedalen. Hvis det derimod er en mindre berm, som det tit er i naturen, vil det være naturligt at tage den mere som en normal sving og droppe den yderste pedal og ikke læne sig lige så meget ind i svinget. Hvis det gider, så er der fodbold, men det gider jeg ikke, så er der koncert. Det gider jeg heller ikke, men der er måske noget her. Flyt dig, jeg gider ikke have lad nu ferie. Du kan da ikke være, lad nu ferie med det. Hvor nu ferie. Nej, det er for børn. En tur i skoven. Det her, det er Jonas. Han kan godt lide at cykle rundt i skoven. Jonas' cykel er grå med røde og sorte striber. Den hedder Specialized. Jonas' cykel er en almindelig mountainbike. Den har affjedret forgaffel, så får Jonas nemlig ikke ondt i armene, når jorden er ujævn. Cykelstellet på Jonas' cykel er stift. Jonas cykler hurtigt på sin cykel, især op ad bakke. Jonas' cykel er lidt speciel. Den har store hjul, 29 tommer. Med sine store hjul cykler Jonas hurtigere og triller nemmere over, når skovbunden er ujævn. Jonas er glad for sin cykel. Det her, det er Niels. Han kan godt lide at cykle rundt i skoven, men mest ned ad bakke. Han kan også godt lide at hoppe. Niels' cykel er hvid. Den hedder Yeti. Niels' cykel er en lidt speciel mountainbike. Både forhjulet og baghjulet på Niels' cykel er affjedret. Så får Niels hverken ondt i armene eller numsen, når jorden er ujævn, eller når han hopper på sin cykel. Niels cykler hurtigt på sin cykel, men mest ned ad bakke. Han er ikke så hurtigt opad, eller når det går lige ud. Så er der affjedret baghjul ikke så godt. Niels' cykel har mindre hjul end Jonas' cykel. Kun 26 tommer. Med sine små hjul cykler Niels ikke så hurtigt. Men til gengæld kan han nemmere styre sin cykel, når sporet er svært og med mange sving. Niels tænker på at købe en ny cykel med lidt større hjul. 27,5 tommer. Så kan han cykle næsten lige så hurtigt som Jonas, men stadigvæk være god til at svinge. Det kunne han godt tænke sig.